Aarhus Rundt. Onsdag den 6. maj arrangerer Frederiksbjerg Atletklub boksestævne på Train kl. 20. Iver de Lima har flere unge boksere med til stævnet. Nu er vi ved at træne op til en stævne på Train på onsdag den 6. Og det skal vi lige få den sidste afpustning her nu, så er drengen det hele op og kører. Og stævner, den vil være på Train selvfølgelig. Og vi håber, det bliver en masse god kamp, da vi har en 4-5 dreng på programmet. Kør 3. Ja. Godt der. Kom ind. Ja. Højre. Flyt dig højre. De unge mennesker her, de træner med mig til daglig på politiskole, AOF. Men de er blevet så gode til at bokse, og vi er så glade for, at de selv vil prøve sig i kampen. Og jeg synes, det var fantastisk at se, hvad de opnåede på de 4 måneder, vi har været i gang. Så det bliver meget spændende at se nogle af dem i kamp. Ind med de albuer. Albuer, ja. Og før i vores dejlige nye lokale her på havnen, Sværgade 3, er nogen velkommen til, hvis de har lyst til at komme ned og sige, hvordan vi træner. Og også med at træne selv os. Det er de velkommen til. Det er nogle fantastiske lokaler, vi har her. Og I skal lige huske, på træen onsdag aften kl. 20, så er det smæk for drengen.